Der er ikke nogen plus-minus-liste, der kan laves, så det ser ud til, at man skal gøre den her slags. Jeg har haft meget mine døtre i tankerne. Jeg har meget haft det der, ja, hvad med jobbet, hvad med pigerne der. Og der var jo også nogle planer i weekenden. Men jeg tror faktisk, det er lige nøjagtigt det, der motiverede mig til at komme afsted. Det er tanken på, at vi har jo alle sammen planer. Vi har jo alle sammen et arbejde. Vi har alle sammen ting at tage os til. Og det bliver tit en undskyldning for ikke at få gjort noget. Vi kan ikke vente på og rykke på noget. Og regeringen, de forhaler det hele. Og der sker ikke nok. Og så tænkte jeg tit tænkt på det her. Hvad kan man selv lige gøre ved det?